Hvad så, I smukke mennesker derude? Jeg vil lige vise en lille ting, som jeg har fået, eller jeg har købt. Man er jo altid sådan interesseret i det her med at gøre YouTube-kanalen, eller generelt det, man laver, også Apecast, når jeg laver podcast, gør det bedre til en bedre oplevelse for jer derude, men også selv at have lidt sjov med det undervejs. Så jeg har købt mig en ny mikrofon, som I måske kan se her. Det er en Rode NT-USB-mikrofon. Jeg synes egentlig, den mikrofon, jeg havde før, rigtig fin mikrofon. Jeg tror, jeg gav en 470 kroner for den, eller sådan noget. Og det er en rigtig fin mikrofon til prisen, men jeg valgte at købe den her røde her, fordi at jeg har fået at vide, at det er altså, eller jeg har læst og hørt alle steder, at det skulle være virkelig noget af det bedste af det bedste. Og jeg synes, den ser jo også lækker ud. Nu ser I den selvfølgelig fra en lidt anden vinkel end den, jeg ser den fra. Jeg kan prøve at dreje den lige om lidt. Men I må jo vurdere. Jeg håber i hvert fald, at det her det er med til at gøre det, jeg laver lidt bedre. Så det var lige sådan en lille gave til mig selv. Lækkert. I kan lige prøve at se den her. Sådan der.